Virksomheden ønsker at foretage en rationaliseringsinvestering, da de gerne vil opnå en besparelse på lønomkostningerne. Først tager jeg anskaffelsesprisen og lægger sammen med installationsomkostninger, sætter i parentes og skriver et minus foran den omkostning. Derefter tager jeg og sætter skrabværdien ned i år 8, da det er den pris, virksomheden forventer at få, når de sælger virksomheden. Derefter trykker jeg på autosum. Den årlige indtjening beregner jeg ved at tage besparelse af lønomkostninger minus årlige vedligeholdelsesomkostninger. Og derefter låser jeg den, da den er det samme i alle 8 år. Og trækker den. Og trykker på autosum igen. Renten skal divideres med 100, så den giver 0,11. Så beregner den årlige indtjening ved at trække. Så beregner jeg nettobetalingsstrøm ved at lægge kolonnen med investering og skrabværdi sammen med den årlige indtjening. Og derefter trykker jeg på autosum igen. Så går jeg herop og vælger potens. Skriver 1 plus renten og låser med F4. Derefter skriver jeg minus og vælger over 0 og trykker på OK. Og derefter trækker jeg den. Så udregner jeg nutidsværdien ved at tage nettobetalingsstrømmen gange 1000 gange faktor og trykker enter. Og trækker den derefter. Igen trykker på autosum. Derefter får jeg resultatet 609.434 kroner. Og det er lønsomt for virksomheden at anskaffe sig det fuldautomatiske produktionsanlæg, da det over 8 år vil spare dem 609.434 kroner ud over de 11%, de havde kalkuleret med.